Tommy Jensen, nu har vi gået langs med den her meget, meget smukke kyst. Der jo sprang jeg i øjnene på den måde, at den ligner jo ikke Vesterhavet eller nogle andre kyster for den sags skyld, man er vant til at komme ud til. Hvad er det, der er specielt ved kysten her? Jamen, du har fuldstændig ret. Det ligner ikke Vesterhavs kyster her. Det her, det er en kyststrækning med meget flade vande. Og i og med det flade vande, så danser der flere steder på kystlinjen, der danser barriere. Man har det, man kalder en barrierekyst. Og en barrierekyst er bygget op af flere forskellige elementer. Yderst ser man faktisk sådan en form for sandravle. Det kan være barriereøer. De kan enten være åbne i begge ender, hvor der kommer vand ind omkring øren. Ja. Eller det kan være sådan en form for tanger. Ja. Inden for de her barriereøer, der har man så laguner. Og laguner er jo et fantastisk sted. Det er et meget flot sted at gå langs. Hvad er en lagune? En lagune er jo sådan en form for indsø, ja, der kan have åbninger ud mod havet. Ja. Vandet inde i laguneområdet er lidt mindre salt, end der uden for området, altså ud mod havet. Og det skyldes egentlig, at du også har noget grundvand, der kommer sivende ind fra fastlandet, ja, og så ud i de her lagunesøer, ja, som vi har her. Selve lagunen, som er meget, meget spændende, den er oftest omgivet af en eller anden form for vegetation. Og der ser man sådan noget som rørsumpe, rørskove, ja, herinde. Og dem har man brugt til mange forskellige formål. Og det er en meget spændende naturtype med de søer her. Så når man går af Nordsøstien og kigger ud mod øst, ud mod havet, så ser man lagunerne med rørskov rundt omkring. Så er der en klit, og så er der den her meget smukke strand og det flade vand udenfor. Det er sådan, at den er bygget op. Ja, og selve dansen af de her barriereøer, det foregår ved, at der er overskydende sand ud i havet. Og når der så er store storme, så bliver sandet transporteret ind og danner sådan nogle parallelle revler inde ved kysten. Ja. Og efterhånden så bygges de her parallelle revler op, og efterhånden bliver de så også tilgroet. Og så har vi det her naturfænomen, som vi står ved. Ja. Så fik vi den spændende historie om, hvordan kystlinjen her den er blevet dannet. Men Esben Buch, når vi kigger ud over lagunen her, eller når vi lytter ud over lagunen her, så er der sandt for dyden noget, der springer i ørerne. I høj grad, jeg har lige sænket i kikkerten, og jeg har taget min fuglebog frem, fordi der er faktisk her, ja, ved stedet, der sjovt nok hedder lagunen, også på landkortet, ja, der er der faktisk en lille ø ude i sådan en strandsø. Ja. Og der er der en rigtig lille, fin hættemågekoloni. Jeg står her og det er nemt, vi kan høre baggrunden. Jeg står og kigger i min bog her og læser lidt om hættemågen. Ja. En mågeart, som er ret almindelig, og som så kendes på, at selve fjerdragten på hovedet, ja, faktisk er sådan en mørkebrun, sortagtig hætte, som egentlig går over i den hvide fjerdragt på halsen. En meget, meget markant hætte, der også har givet fuglen navn en hættemåge. Er det en hætte, den bærer hele året rundt? Nej, den smider så hætten i løbet af efteråret og er lys, hvid om, ja, vinteren, for så at danne den igen i det tidlige forår. Ja. Lige nu ligger der hættemåger på redder derude fra midten af maj til midten af juni. Der ligger de på deres rædder. Ja, ja. Så kommer der unger, ja, i løbet af juni, juli, og de flyver i august. Og det spændende det er, når man står med kikkert og kigger som her ud på øen, kigger imellem rædderne, så kan der faktisk godt være andre fuglearter, rødben, strandskade, en enkelt taffelland, ja, der simpelthen søger beskyttelse inde i denne hættemågekoloni. Så man skal egentlig stå her i behørig afstand her fra Nordsøstien, kigge ud på øen, og så pludselig, ja, så dukker der en anden lille fugleart, ja, op, der faktisk er beskyttet af kolonien derude. Det er super spændende. Men hvad fordel har hættemågen, udover at den lever i en næsten urimelig larm fra morgen til aften, har den så nogen fordel af at bo i sådan en koloni? En kæmpe fordel, fordi fuglene passer på hinanden. Hvis for eksempel en ræv viser sig på lang afstand, ja, så letter der en helt lille her af fugle, der passer på, ja, kolonien, ja, og slår ned på ræven, i hvert fald markerer med lyd over den, så de hjælper hinanden med at passe på kolonien. I øvrigt er det jo en lille koloni, der er etableret på en ø ude i Strandsøen, ja, så de er beskyttet, ja, til alle sider. Ja. Det er et naturens skue her hele sommeren. Ja.